tijdens de cyclus. Ja. Dit is schoon mooi. Dat zien we aan het doorheen zelf. Jeg boede deroppe på første sal. I gamle sal, ja. Ja, skønt herinde, ikke? Jo, jeg har det også dejligt, Ole. Det var i mig. Jeg fik en pige, kære. Og det var dig. De glade minder her. Jeg glemmer ej. Næste bygning, det var der lå i forretningen over. Vi købte den sammen med en anden. Vi købte tre forretninger. Ja. En herinde ude på Østerbro og en anden. Ja. Og så sagde han, den vil have en ejendomsmægler. Nå, jamen, så begyndte jeg ejendomsmægler, så tager jeg den herude. Og så tog jeg forretningen herude. Jeg tænkte, 25 år gik mig hernede. Ej, jeg var stolt, ikke? Jeg kan ikke forstå, at alle plejehjem ikke har sådan en vogn her. Skål. Skål. Ej. Og jeg kan huske det. Løvenkjærne, han var også dengang, jeg var ude. Løvenkjærne. Og på det på det. Hey, babe, man kan sige, snart blive stor. Det er ligesom at køre i åben sportsvogn, det her, ikke? Ja, nemlig. Jeg elsker sådan en tur, jeg kom ud og se sig lidt op. Og så tænkte jeg, steder man kan huske. Og så tænkte jeg, der er jo ikke forandret så mange, mange steder. Hvad er du, Ole, at du har mig med? Hvad skulle jeg tage mig i hånden? Vi skal lige se, om vi kan få åbnet døren her. Er det? Det kunne vi. Hurra! Bam, bam, badam, badam.